det hele? Ja. Det skal være solgt inden næste fredag. Er der ikke lidt mere end sidst? Jo, og det er et problem. Nej, det er okay. Hej. Hvad er det her? Det er ikke noget. Bare prøv at tjene nogle hurtige penge, det er ikke noget særligt. Hvis det er sådan noget pis, du går og foretager dig, så skrider jeg. Nej. Ring mig, du har fået styr på dit liv. Jeg har en idé. Ja, hej. Jeg vil gerne anmelde en narkohandler, som er i besiddelse af store mængder stoffer. Ja, han er normalt højt skal og går rundt i en grå jakke. Han vil befinde sig nede bag en gammel kælderfabrik om cirka en times tid. Han har en lidt af sort og god børsetaske, hvor i der er stoffer. Okay. Godt. Ej, det er fandme for frækt det der.